Hvad så folkens, hjertelig velkommen tilbage til min kanal. Det ved jeg, hvor lang tid siden jeg har lavet en video sidst. Der er der simpelthen min bror mig, Lukas med. Yep. Vi skal simpelthen lave en taste test video. Ja. Hvor vi smager på nogle forskellige ting. Som for eksempel, hvad der er, det er paprikastum. Ja, så pølser og sådan noget. Hvor vi smager på sådan lidt forskelligt, vi ikke har smagt før, så det skal nok blive godt. Så lad os komme i gang, hvad er det en snap? Jeg tænker, vi starter med dem her piver her. Okay, det er simpelthen gule og lyserøde piver. Jeg tænker, jeg prøver at smage den der lige. Jeg smager den her. Så ja, lad os se, hvordan det går. Jeg tror ikke, jeg kan få dem. Kom, det kan man da ikke åbne. Jo, sådan. Og sådan her. Hvor mener jeg, at det er sådan her? Og det er sådan, at I giver den stjerner fra 1-5. Hvor god det er. Ja, det er ren lakrids, selvfølgelig. Ja, den smager lidt af gammel lakrids. Jeg synes, det smager fint. Hvor smager den her? Den smager sådan lidt af gammel lakrids. Ja, hvad ved I det her? Hvad smager det her? Bare fedt, bare kraften. Jeg skulle smage lige noget med... Det er også salmiak, Chris. Det her det er almindelig lakrids. Jeg skulle lige noget med en god gammel cola. Bare over kombino. Bare Harbo. Ja. Så, ja. Skål. Ja, ja. Der var også meget brus, du der. Jeg tror, den rystede lidt. Ja, skål. Okay, ja. Det er Chris Pio, den gule. Søsalt, den giver jeg 2 ud af 5. Fordi jeg synes, at der er for meget salt i, og jeg kan ikke klare at have meget salt i. Så det tager simpelthen min sås konstant. Jeg giver den en 3'er. Okay. Og hvad giver du? Den lysrøde pige, den gav jeg en 1'er. Ja, 1. Ja, så ja. Sorry til folk, der er vilde med de piber, men det er ikke lige os. Næste, det er mit ord, det er paprika strimler. Kan lige gå dem her. Det kan jeg sgu ikke. Oh, fuck. Puh. Jeg er ikke lige helt, om man kan se det. Oh, fuck, det er andet. Men ja. Vi skal bare tage det her. Sådan her ser de sød, simpelthen. Jeg så bare en brud. Sorry. Så, ja. En, tre, nu. Ah, puha. Nej. Ej. Han blev bare ved med. Puha, det var altså ikke lige mig, det der. Puha. Nej, jeg giver vi giver den 3 ud af 5 stjerner. Jeg giver den 1. Så. Og han giver den 1, ja. Yes. Næste. Den her. Ligesom. Det er der snack salami og den originale. Åbn den her. Åbn den. Lige der. Ja. Sorry, folk. Kan du hedde den over? Så. Skål. Ja, den er god. Jeg tror lige, det den der får mere en madpakken-agtig. Altså, nu elsker jeg på iPad. Jeg giver den 4 i hvert fald. Så den her er nok en 5 ud af en 5'er. Jeg giver den 4 ud af en 5'er. Ja, god. Så. Jamen. Sorry for, jeg har luft i maven. 4 ud af 5 herfra. Så ja. Og den næste, som kom. Dem her, jeg ved ikke hvad det er. Jeg har aldrig smagt det før. Det er lige en slikkepinde. Der er en lysrød og en gul. Hvad vil du have? Gul. Så tager jeg den lysrød. Og det her det er så helvede svært for op altid. Ja. Lad være med at bruge tænderne derude, det er en dårlig idé.
Altså fucking lige kan få ud af det her. Kan du få det pæs her? Nej. Det er noget lort. Åh, oh, det er for lyder. Så kommer man. Min også lige ved at være der. Så. Den ser man sådan her ud. Sådan her. Jeg ved ikke, om man kan se det. Det sidder på. Der er nok lidt for meget lys. Men Orden luft er sgu af banan. Så. Lige. Sådan her. Så ja. Skål. Skål. Det så godt her. Og den blev sådan helt orange. Min er blevet gode. What, den er god. Ja, smager bananen her. Den smager bare appelsin. Hvordan smager den egentlig med cola til? Hvordan hvis man prøver at tygge i? Fuck, det er du har et hygge. Ah. Sagt. Jeg giver den op 5. Jeg giver den også 5. Ud af 5. Det er gode. Det smager rigtig godt. Og der kan jeg lige, skal være. Ja. En god topcam og onion chips fra Gestus. Skud til Gestus. Længe i beskrivelsen til Gestus. Og min hele bolle. Længe i beskrivelsen til Harboer. Og oh, rak. Men det er sådan set det. Ja. Så ja, du kan sige tak fordi du så lige så med. Så jeg vil bare sige tusind tak fordi I så med, folken. Så ja. Vores snap står lige hernede. Lige her på skærmen, der står vores snap, hvad han hedder og hvad hedder. Så kan lige gå ind og følge os, hvis der. Ja. Ja. Så det var rigtig hyggeligt at have med. Se jer igen. Det er lang tid siden. Og husk at kigge ned i beskrivelsen, der står der er meget mere, I kan, hvor vi kan, hvor I kan følge os ind og sådan noget. Ja, så ja, og link til min kanal, I må også gerne tjekke mig ud, jeg laver nogle film og sådan noget værk. Yep. Så. Ja. Så. Tak fordi jeg var med. Det var så lidt. Så. Og det var hyggeligt. Yes, og der er en vlog, for dengang det var noget købevaren ind på min kanal, kan jeg også lige gå ind og så se. Ja, gå ind og tjekke noget. Ja. Så. Så. Jeg må sgu have det godt for dem. Til vi ses i min næste video. Skal jeg have det godt.